Vi har lavet et forsøg, der hedder E11 sukker og syre. I det så har vi skulle opstille to hypoteser, en kemisk hypotese og en smagshypotese. Hvis vi starter med den kemiske først. Kemisk, så forventer vi sådan set ikke, at sukkeret kan neutralisere, da sukker hverken har nogle syre-base-egenskaber og derfor ikke kan reagere med citronsyre. Vi forventer altså ikke, at der vil være nogen ændring i pH-værdien. Vores smagshypotese er lidt anderledes. Her forventer vi, at sukkeret gør citronsyren sødere, alt efter hvor stor en mængde vi nu bruger. Vi forventer derfor, at blandingen med sukkervand det gør citronsyren sødere, end det almindelige vand lige gør. Hvis vi starter med at sige, hvordan gjorde vi det her? Vi lavede først to blandinger. En blanding, der hed citronsyre og sukkervand, og en blanding, der hed citronsyre og vand. Det var begge to blandinger, der opbyggede 2 gram sukker, begge to opløst i 100 ml vand eller sukkervand. Herefter vil vi fortynde vores blandinger, så vi tog 20 ml af hver blanding og hælder så 80 ml vand eller sukkervand op i et bæreglas. Nu er den her fin, nu er vores blanding fin, og derefter putter vi så en magnet i, samt 5 dråber, undskyld, jeg kan virkelig ikke finde ud af at udtale det, fenolphthalein. Og herefter titrerer vi så med natriumhydroxid og noterer mængden, ikke før farveskift, men lige når farveskiftet forekommer. Hvis vi så skal se, hvad der skulle til for at gøre det, så kan vi kigge på, at blandingen af citronsyre og sukkervand, der skulle 11 ml natriumhydroxid til, før skiftede til farven pink. Hvis vi kigger på næste, citronsyren og vand, så skulle der alligevel 13 ml til, før den skiftede farve. Efter det, så fik vi et reaktionsskema, som ser således ud. Efter det, så skulle vi også lave nogle mængdeberegninger. Hvis vi starter med at kigge på basen og se, hvor har vi 11 fra, jamen så er det fordi, at det var det, der skulle til 11 ml, før titreringen skete, og at farven skiftede til pink. Hvor at vi så kan finde koncentrationen, det er meget let. Man kigger på flasken, og så står der på. For så at udregne stofmængden, så har vi taget C og ganget med volumen. Vi har altså sagt 11 gange med 0,100 mol. Vi har brugt formlen hernede. For så at finde stofmængden for syren, så kan man se, at jeg har skrevet, at syren afgiver 3 H+'er. Det vil sige, reaktionsskemaen skal gå op, det skal være ligevægt. Så vi siger 1,1 ml mol divideret med 3, og det giver så her 0,366 mol. Milliliter mol. Ja, milliliter mol. For så at finde koncentrationen for vores syre, så gør vi det ved at sige stofmængde divideret med vores volumen. Det vil sige 0,366 divideret med 25. Vi har altså brugt den her formel. 25 ml, det er fordi det brugte vi og hældte op selv og valgte selv 25 ml. Så hvis vi skal finde frem til en konklusion, hvis vi går lidt ned, så kan vi se, at som jeg sagde i starten, godt nok har sukker ikke den her syre-base-egenskab, og det bør derfor ikke påvirke en neutralisering af citronsyren. Og det her det kan altså påvises i, at der skulle alligevel være en større mængde OH til det almindelige vand, før titreringen fandt sted og skiftede farve. Der var alligevel 2 ml forskel. Det vil sige, og det er lidt vigtigt, at der er altså en mindre syre i sukkervandet end i det almindelige vand i vores forsøg. I vores smagskonklusion, så kan vi konkludere, at sukkeret har ikke den her neutraliseringsevne, og derfor neutraliserer det heller ikke citronsyren som sådan. Det gør kun, at blandingen bliver sødere i smag. Det var det.